så går de over og afleverer bagagen hos en kollega, der sidder over i check-in-stangen, som vi stadig kalder dem. Next step er jo, at man kommer til automatisk bagagerum, hvor man simpelthen går hen og sender sin bagage selv, og får den scannet. Så de bliver sådan lidt overflødige, og så bliver der brug for flere af dig, der kan hjælpe os, eller hvad? Ja, det er jo sådan, jobbet udvikler sig fra at være check-in-job, så går man ud og møder passageren der, hvor passageren er, og vi kalder det værtsrollen i vores afdeling. Og det med at være en god vært, Per Brøns, jeg vil gerne sige dig tak, fordi uden dig, så havde vi faktisk ikke kunnet sende her til morgen. Vi havde problemer med strømmen, og der kom du og redde dig. Hvor meget er der brug for sådan en som dig, som gennem 35 år har opbygget et netværk og kender alle, også ved, hvem det er, der giver strøm? Jeg har rigtig travlt. Mit ansvar går fra passagererne, når de kommer med metroen eller til parkeringen, og til de sidder ombord i flyveren. Så alt derimellem, det er mit ansvar. Og jeg har lovet at slippe dig nu, fordi det er dig, der kan hjælpe os, eller hvad? Ja, det er jo sådan, jobbet udvikler sig fra at være check-in-job, så går man ud og møder passageren der, hvor passageren er, og vi kalder det værtsrollen i vores afdeling. Og det med at være en god vært, Per Brøns, jeg vil gerne sige dig tak, fordi uden dig, så havde vi faktisk ikke kunnet sende her til morgen. Vi havde problemer med strømmen, og der kom du og redde dig. Hvor meget er der brug for sådan en som dig, som gennem 35 år har opbygget et netværk og kender alle, også ved, hvem det er, der giver